Velkommen til Victor Thysens chilesmagning. I dag skal vi prøve sådan en fætter her, en habanero, og som er kendt for at være meget stærk. De tre andre, de har spist deres, ham der, romaner der, han har spist sin 3 gange. Så lad os bare komme i gang. Ja, er du klar? 3, 2, 1. Ej, det tror jeg. Smager den ikke? Hvad smager den? Den var meget luftig. Og den skal sluges. Hvad smager den af nu? Det brænder måske lidt. Sluk den. Åh! Hey Victor, drik noget vand. Ej, det er kæft. Har du slukket den? Nej, du har ikke. Kan du se, hvordan det er, Victor?